Kører den? Hej. Vi ville prøve at lave forsøget omkring at spise en af de stærkeste chili, der findes. Men på en lidt anden måde. Vi laver en chili-udgave af den grimme ende. Det vil sige, vi spiser chilien. Vi sætter uret til cirka 5 minutter, og i de 5 minutter vil vi så fortælle det her eventyr. Og først efter 5 minutter cirka, så må vi drikke noget med. Er du med det? Og hvad er du hedder? Rasmus. Jeg hedder Lukas. Er vi klar? Ja, vi går i gang. Så er det 5 minutter nu her. Det skulle være en habanero. Vindstykke 10. Ikke rigtigt? Og 5 minutter der. Fucking nervøs. Er du klar? Og så fortæller vi den grimme ælling. Nu starter. Nu starter. Ja. Altså, det var engang en grim ælling. Ej. En andemor, som skulle føde, eller som fik noget. Hun fik jo æg. Og blandt de æg, der var der. Åh kæft, det giver varme det her. Ikke i øjeblikket. Hvor kom du til, så skal jeg nok tage over. Så var det. Jeg var en andemor. Der skete nogle børn ud. Så blev de klækket ud efter nogle dage. Undtagen en, der gik der lidt længere tid. Og det var sådan en klam melding. Jeg gik godt 5 minutter. Det skal du. Bare lige lidt mere okay. Og så, du tager lige over lige nu. Nu har jeg så ret det længe. Ak, kom da. Og så de andre, de gad ikke at se på den der klamme melding der. Og moren gad heller ikke kendes ved den. Hey, gad moren at kendes ved den. Hvad så? Den gad moren at kendes ved den. Det kan jeg ikke huske. Jeg kan altså ikke huske, at moren gad at kendes ved den. Fuck det, så! Det skal ikke. Kom nu, Lukas, 2 minutter med. Ja. Og vent nu så. Prøv lige, jeg kan ikke huske det der. Altså, den her grimme ælling, den voksede så stor. Den blev stor, bliver flot stand, og så færdig. Slut. Ja. Så er den bare pæn. Fuck, det er stærkt, det her. Er du så mange halvdelen mere? Jeg kan ikke spise halvdelen mere. Det er kun 5 der. Altså, jeg spiser 2. Ej, jeg gør det ikke. Jo, kom så, Lukas. Hør nu, Lukas. Fuck. Nej, tog du lige. Grimme ælling er da helt død nu. Man får ikke mere at høre. Fuck. Det var så chili. Fuck. Chili-udgaven af den grimme ælling. Jeg håber, I kan falde i søvn til den. Jeg kan ikke. Fuck, jeg får kuldegysninger lige nu. Prøv lige at se. Jeg har kuldegysninger. Skal du tage den der? Hvad med grammer her med
Vi skal lige have den til at ringe. Gør den her om. Ring nu. Fuck, jeg kan mærke det i maven. Kan du det? Den ringer ikke, den der. Jeg skide. Gør det ikke? Længe. Så. Nej, jeg ved ikke sekund. Fuck, ja. Ej, for godt. Så kan I prøve at sige 24 timer, når man så skal føde. Fuck, jeg fryser lige nu. Jeg skal ud og skide. Skal jeg filme mere? Ja, bare hold det. Er de vilde der? De er søde, men de er vilde. For satan. Fuck, det er stærkt. Jeg skal tage lige. Fuck, det er godt. Fuck, det er godt, det er. Fuck, det er godt, det er. Skal jeg lige dreje i munden? Stop. Fuck, mine læber, de brænder. Der er mere der. Ej, ikke mere. Vi siger tak.